Lige sådan rigtig går i gang, så vil jeg gerne sige tusind tak, fordi I måtte komme. Det er ikke noget, jeg siger bare for sjov. Det var også noget, jeg mener. Hvis ikke jeg skulle være her, så skulle jeg være i Storcenter med min mor, så... tak for det. Det er ikke, hvad jeg er sjov. Nu skal vi til at lave sådan en lille spil, hvor vi skal bruge en kop, og så skal vi bruge min kugle. Jeg kan godt jonglere med 3 på en gang. Det var det. Ja. Og så skal vi bruge... Det forstod I nok, hva'? Og så skal vi så bruge dig. Det er lige her med en stor hånd. Kan du prøve at undersøge kuglen og bære den? Det er godt nok. Det er godt nok. Ja. Der er ikke nogen huller i koppen eller noget? Det kan jeg ikke se. Der er et hul her, men det er helt okay. Det er helt okay. Det er helt i orden. Det er sådan en lille spil, vi skal lave, du og jeg. Hvor jeg tager kuglen her, kommer i koppen, ud i min hånd, ned i min lomme. Og så skal du egentlig bare gætte på, om den er i lommen, eller om den er under bæret. Okay? Ja, så det prøver vi. Koppen her, kuglen her. Kuglen i koppen. I hånden. Er den så under bæret, eller er den i min lomme? Den er nok der. I koppen? Ja. Ja. Det har du ret i. Den er under koppen. Vi kan prøve en gang til. Vi tager kuglen her. Igen. Der. Kommer ned i lommen. Er den så i lommen, eller under bæret? Under bæret. Lommen? Bæret. Bæret. Er det fordi, der er sket noget ret spændende? Prøv her. Min kugle har fået samme størrelse. Yes. Nu skal vi lave et korttrik, som til gengæld ikke er så langt. Det er derfor, man kalder det for et korttrik. Kan du prøve at tage et kort? Og du kan se, at alle kortene er forskellige. Op på tagen. Okay, kig på kortet og husk det. Super. Vil du have en ny? Det var det ikke råd 3? Og så ved jeg ikke, hvad det er. Prøv at stoppe et sted. Super. Bare læg den her. Cool. Kan I alle sammen huske kortet? Ja. Alle sammen? Super. Så det vi gør, det er, at vi giver spillet en god blanding her. Og så giver vi spillet en riffelblanding. Den ser sådan her ud. Okay, den er der mange, der sagde i forvejen. Den er ikke så sej igen. Vi laver lige en tryllekunstnerblanding. Det ser sådan her ud. Sådan der. Ja. Og det vi så kan gøre, det er, at der kommer et kort til toppen. Og det er bare 10. Var det kortet? Nej. Var det var et rødt kort, ikke? Det var rødt på bagsiden. Nej. Okay, det vi kan gøre, det er, at vi kan tage spar 10 her. Læg ned på måtten. Kan du prøve at lægge din hånd ovenpå? Super. Så tager vi den næste kort. Det er en spar 6. Så tager vi spar 6 her. Lægger ovenpå der. Og så tager vi lige den her magiske ketchupflaske. Ketchup! Så det der sker nu, det er for at hidkalde ånderne fra IKEA. Okay. God idé. Nu bliver jeg sådan skifte kortet ud ned under din hånd. Ja, det var kommet godt. Okay. Så her på toppen har jeg spar 10. Hvis det kort her er spar 10, hvad er det der så på et kort? Kan du prøve at vente om? Kan jeg vente om? Prøv at vente om. Og så vis den alle sammen. Okay, nu har vi så fundet et kort. Med 9. Det vi så kan gøre nu, det er, at kan jeg prøve for dig til at Nikolaj, det er fandme godt det der. Et far. Er det ikke rigtigt, far? Kan du prøve at stoppe et sted? Der. Okay, så tager vi kløerne i her og skubber ind i spillet. Der. Okay, og det så skal ske nu. Jeg vil knipse en gang. Et kort til toppen, og det er kløerne i. Den tager vi lige en gang til. Den tager vi lige en gang til. Kan du prøve at stoppe et sted en gang til? Det bliver endnu vildere nu. Okay, så tager vi kløerne i her. Okay, så tager vi kløerne i her. Sådan der. Og så lægger vi den ind i spillet. Der. Kan du prøve at skubbe det hele ind?
Tusind tak.